Hvordan er det? Jo, vi starter med at børste tænder. Ja, sådan. Og kan det passe, det er den her, jeg skal... Men jeg skal ikke få den op. Hvordan er det nu? Barberes, ja. Hvordan får man skum ud af den her skid, ikke? Det er sgu da irriterende, det her, det virker ikke. Ja, så prøver vi alligevel, uden det er skum. Det kan man også. Hvordan virker det her skid, ikke? Hvad var det nu, jeg skulle? Så kan det sgu også være lige meget. Jeg vil ikke spørge. Skal jeg? Hold kæft, hvad er du dum, Jørgen. Mm.